Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller jeg simpelthen solo. Og noget helt normalt solo, det er ikke engang arena. Jeg tænkte, det er langt siden, jeg har prøvet det. Og det er også en grund til, at langt siden, jeg har prøvet, fordi det er lort. Det der skill-based matchmaking, jeg hader det. Men det gik udmærket alligevel. Jeg spillede stadig som bot, men det gik fint nok. Og jeg legede lidt med de der Thors hammer der. Det er ikke sådan, at jeg gik og jagtede den bevidst. Det er ikke sådan, at jeg landte ved de der steder der for at prøve at få den. Men hvis jeg går forbi den, så tog jeg den, og så ja, drillede jeg folk lidt med den, fordi den er så sjov. Jeg kan godt lide den. Det er ikke så voldsom som den der Iron Man's Unibeam, som jeg synes, den skal væk, fordi den, ja, den skal i hvert fald ikke skyde mere igennem. Altså, det er fint, at den skal igennem en mur måske, men hvis den kan skyde igennem sådan en hel boks, altså og bare, ja, den er voldsom. Thors hammer, den kan jeg godt lide. Den er sjov. Så ja, den leger vi lidt med. Og ja, hvis I lide den her video, så smid mig en like, abonner på kanalen, hvis I kæmper så pris på. Lad os bare komme i gang. Kunne du høre, hvad jeg sagde der? Det ved jeg ikke. Nå, ja. Let's go! Altså, planen var egentlig, at jeg ikke ville lande i Stark i dag. Men nu er det hot drop. Vi prøver lige en gang, og når jeg så dør, så lander jeg ikke mere i Stark. Fordi det går lidt meget action-packed, men det er også så fucking skuft. Så ja, det er lige den her en gang. Let me go, let me go. Ja, så det med, at jeg skulle lande i Stark. Jeg lander der. Nu skal jeg væk. Jeg har ikke noget liv. Jeg har 2 shotpladser, som jeg lige simpelthen ikke kan finde et bøvl. Jamen, jeg er ikke ude for forvænder. Ja, det er rigtig, rigtig. Det snakker jeg aldrig nu. Det var nej. Ja. Jeg tænkte, jeg ville ikke til et team op, og så kan jeg... God start. Jeg kan bare ikke ramme noget, men god start. Det var jeg ikke havde. Hej. Det var nok den mest akavede fight, jeg har haft nogensinde. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke bare blev med at skyde min shotgun. Nej. Jeg skal lige i gang. Det der undskyldning. Jeg skal bare lige i gang. Fuck, jeg har dårlige landinger. Hvad sker der, mand? Nå. Altså, det er jo helt crazy. Det er virkelig, virkelig dårligt. Holy shit. Okay, what? Det er nyt. What the fuck? Det kræver rigtig meget koncentration. Okay. Kan man noget det her? Det var et dårligt forsøg at få. Okay, hallo. Okay, så man skal sådan længere her. Det kan man jo ikke det her. What the fuck? Nej! Hvordan gjorde jeg? Sådan! Okay. Nu prøver vi ud. Det kan jeg jo ikke. Kan man gøre det i, man kan ikke gøre det i luft, mens man hopper. Så det er nej, okay. Fair nok. Nej, så rammer det ikke. Oh my god. Wait, de der hus, de vender da forkert. Nå, der kan man da bare se. Ja, de vender... Altså, det er ikke bare noget, der bilder mig ind, vel? Nej, de vender 100% omvendt. Eller ikke omvendt. Jo, lidt. Jeg ved ikke. De vender anderledes i hvert fald, end hvad de gjorde før. For man plejer det jo over, så plejer indgangen at være her. Og der. Nu er indgangen... Den er sød. Ja, det er i hvert fald nyt. Så man kan ikke gå fra kælder til kælder mere nu. Eller er det så den her vej? Men det kan man ikke. Nå. Så laser lad om. Okay. De her to huse er. Jeg kan ramme noget. Hvad fanden sker der? Jeg rammer ingenting i dag. Virkelig intet. Intet. Ej. det var meget godt, at jeg lige kom herind og kiggede. Det vil jeg gerne. Wait a minute. Er upgrade station nu også flyttet?
Det synes jeg, det er lidt små i den. Wait, what? Hvorfor fanger jeg nu? What the fuck? Hvorfor fanger jeg lige pludselig tre ting med én? Der er flere huller, eller hvad? Og så er der ram. Okay. Der var han. Nå, der er en opgørende session her. Okay, så den anden, der var bare... Er det ikke 100% spawn rate på dem mere, eller hvad? Det synes jeg er lidt træls. Det er egentlig ude i zonen, men pandage gør den, ikke? Der var han. Okay. Wait. Døde han? Nå, for fanden. Sådan, så ramte jeg lidt. En LMG. Nu er der jo alt muligt godt her. Kan jeg nå hente den der? Ille fall damage. Kalkuleret. Jamen det er også, den kan godt være lidt træls, det kan jeg godt se. Det er... Han har også en big pump. Alle de har bare big pumps, siden starten de er kommet. Altså, big pump, kunne næsten sige. Det er voldsomt. Det er det altså. Et. Kæft, nogle building skills. What? Okay, et. Nej. Reddet. Prøv lige at dø, tak. Thank you. Oh fuck. Jeg får lige en idé op nu. What? Question. Wait! Hallo, spil! Jeg kan ikke skifte dem. Og min parfum er væk. Så er den der. What the fuck skete der? Det forstod jeg ikke lige noget af. Der er mange mennesker. Fuck. Ja, det er ramt, jeg sgu mig selv. Fuck, der er mange mennesker i Misty. Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det var ikke engang hot drop, eller lidt var det. Altså, bussen kom herfra. Jeg tror i hvert fald, det var 10 mand, 10-12 mand. Altså, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det er ikke i Misty. Den anden, der så stærk, så var det meget let personer, men i Misty. Det var voldsomt. Så er one for mig. Den kan da skyde! Hvorfor skyder den ikke? Nej, hvad? Fedt! Jeg kan bare se den der basketballkur over huset der. Det bliver sikkert en challenge i næste uge. Score, eller har den været hele sæsonen? Det ved jeg ikke. Score et mål i en kæmpe basketballkur. Eller den er ikke engang kæmpe, den er bare høj. I don't know. Kan jeg finde andet end AR, så fandme altså. Kan jeg finde andet end AR og pistoler? En SMG! What? Og en AR mere. Surprise. Det var fedt, at jeg ikke 100% til sport. Det er jeg helt tosset med. Getting in. Fuck it. Jeg rammer ingenting. Jeg rammer absolut ingenting.
Det var ikke så godt det der. Altså det er godt, jeg har vundet et spil. Hold kæft, jeg spiller dårligt. Så... Ja. Ja. Hvad var shotgun? Ja. Det var en god pumpgun. Au. Hej. Hej. Ja, jeg vidste godt, du var der. Det var træls om det her. Ej, så får han også den bitch. Fucking. Okay. Super. Hey, jeg hedder Solo. Den lama. Ej, den tager jeg. Det er nødt til. Nej, du skal ikke tage min lama. Fuck. Så bevægede hun sig, så sad hun stille til sidst. Ej, hvor er det ramt. Det er fucking dumt det her, for hun har fået mange match, har jeg ikke, men... Lad mig tage min lame af din bitch. Jeg har meget fint med den her sniper, det er sådan det. Peak. Nej. Ja, så bliver du bange, hva'? Vi kan altså bare en mere. Nå, så er du bange. Det kan jeg godt så. Den der. Jeg føler, at jeg ramte ham, eller cracket hende her en par gange, da. Okay, det er nære. Colton? Ja, det var det måske. Ah. Kom her, thank you. Sneaky. Okay, rolig. Hvorfor er det alle bare rammer så godt? Så. Og så gør den ikke hit, så har han nakket. Han lærer det. Oh, fucking hell. Den er lidt træls at spille mod. Ja, det er fint. Fucking el, mand. Ja, yeah, han må bare ude i zonen, den står et andet med en RPG. Oh my god. Jamen, det er jo dumt. Jeg giver en af mig dernede. Oh my god. Og der kommer hun, det er Heidi på speed. Det går, han lader vinder ham der. I don't care. Bip. Er der flere? Jo. Der var en. Hej. Ja, den, så må jeg lige smide nogle floppers her. Lad det være. Og de fejler derovre, de to sidste. Det må de det gerne for min skyld. Så skal vi over kigge. Det ramte ikke. Det var heldigt. Thors hammer, 2 strong, kæmpe episk 3 kill win, men det tager vi med. Ja, det gør vi altså, det bliver ikke meget bedre lige nu. Jeg spiller som en bot, men det vil få mig at vinde lidt, så det er fint nok. Med hjælp fra Thors hammer. Den er så sjov. Den er ikke sådan, altså jeg ved ikke hvad jeg skal sige om den, fordi jeg kan godt lide den, og jeg har ikke noget mod at spille mod den heller, fordi jo, den ødelægger lidt
bygninger, hvor den skal ligesom ramme lige på, for at ligesom gøre noget. For den gør meget damage. Og så smadrer den ikke lige så meget, som de her chunk riftes gjorde, og... Ja, jeg synes, den er dejlig. Det er ikke ligesom Iron Man-beamen der, som jeg synes... Den her er sjovt at spille med selvfølgelig, for den er vold OP. Men den er pishamrende til at spille imod. Så ja. Det er simpelthen det for den her lille video. Hvis I kan lide den, smid meget gerne et like op og ned på kanalen, så kan jeg bestå pris på. Ellers så bare have en rigtig, rigtig god dag. Hej.